Og nu er huset der omsider gået til ro. Så nu vil jeg altså skrive et par ord. Jeg har sat mig op i sengen, og min hund den sover sødt. Og i soveværelset snorker far og mor. Alt er stille, og mit vindue står på klem. Udenfor der stormer det, og månen kigger frem. Det er den bedste tid på dagen, når det hele går i stå. Ingen venter, der er intet man skal nå. Jeg har skrevet før om Holger, han er næsten 17 år. Og hans lille søster er min bedste ven. Han har selv fortalt til hende, at han synes jeg er så sød. Så jeg rødmer nok, når vi skal ses igen. Her i mørket kan jeg tænke, hvad jeg vil. Drømme lidt om Holger og hvad det kan blive til. Og jeg træner foran spejlet for at få min egen stil. Og jeg øver mig i rigtig søde smil. Alle taler kun om kriser, forurening og om krig, og racisme og om sult og fattigdom. Og jeg ved da godt, jeg burde interessere mig for det. Det er min fremtid og mit liv, det handler om. Men min verden, den er fyldt med andre ting. Modetøjs, idéer og min nye smarte ring. Og jeg har en bums på næsen, mine bukser er for små. Så jeg har problemer nok at tænke på. Jeg skulle egentlig lave lektier, både engelsk og fysik, og en ligning, som jeg ikke kan forstå. Men når stjernerne de blinker, og når månen lyser op, er det ganske andre ting, jeg tænker på. Vinden